Hvad så, folkens? Velkommen til den her video. Det er fra BF PvP igen. Ja. Vi har lige nedgraderet mikrofonen siden sidst. Og vi har alle sammen det bedste rank på, nemlig tryharder. Ja, det er mig, der købte det. Ja. Hvis du 29, den anden eller jeg er med Chris, så Jeppe Fransen. Chris, kom lige, Chris. Ja, Du får et golden apple, Chris. ja, Chris, som normalt spiller på brugeren Isto29, har Hold nu kæft. Ja. Vi recorder, selvfølgelig recorder vi. Vi skal også lige skrive det. Nej. Hej. Nej. Vi så bare nej. Fuck det. Han skal ikke vide, vi filmer. YouTube. Og vi er stadigvæk til lagen. Nej. Til YouTube. Bare whip. Sådan. Okay, er I klar, drenge? Potter vi? Nej, jeg recorder ikke. Men Har han enchantet ham der, eller har han ikke? det ved jeg ikke, men vi begynder jo. Skal vi ikke gå ned og flække nu? Jo, lad os gå ned og flække nu. Nu. 3, 2, 1, Jeg er ned. Jeg havde lige golden. Nej, vi er ikke et team, Chris. Er vi ikke team? Nej. Skynd jer op. Op. Fail. Mathias, invite mig. Eller vi gør det team, Mathias. Jeg er nede og flækker endnu. Hvad skal du op for helvede? Men det kan jeg sgu da ikke, alle går efter mig. Jeppe. Sådan er Jeppe. Eller stod du eller Jeg lægger. Mads lægger alle sammen. Mads, er du med i teamet? Ja, Ja. Godt. jeg er over, vi skulle lige hele. For helvede, jeg troede nok. Er du blive til land, ikke også? Alle andre, de sidder bare og skyder. Det er Mathias, der sidder og skyder. Hold kæft, det var en gang, så skal. Drenge, vi skal gå sammen. Eller Hylgaard, han. Nej, Hylgaard ved team med. Hylgaard ved team med. Okay, eller Mads, vi teamer med Hylgaard. Jamen, der er nogen, der skriver, at vi skal skrive punktum legit. Så det gør vi. Jeg sagde, fuck your rip. Fuck your rip. Ja, vi flækker. Har du drukket nogle potions nu, Mathias? Nej. Der er heller ikke. Har du det, Chris? Nej. Han skriver, at vi skal skrive legit igen, så det gør jeg. Nå, Lol. Mads, du er ikke kommet. Nå, fuck det. Drenge, I skal ikke bare skride for mig. Jeg får flæk. Hvor er du henne? Jeg hører bag dig. Jeg får flæk. Kappe. Nå, så er det fuck. Men jeg har også fået Nej, tekst. det handler det kun tryharder. Ja, jamen dem kan vi godt flække jo. Vi har pots, Chris, skal du tænke på. Og vi har også golden apples. Ja, så er vi efter 3. Ja, 4. med et tryharder. Ja, okay. Der var Hylgaard. Hjælp mig, Hylgaard. Tak, Hylgaard. Fuck, vores team kommer højt op, og du skal sige allerede nu, så er vores team på den første plads. Altså, hashtag Nølsen. Oh shit, drenge! Emil er ude. Og altså, vi har både Til golden apple, til golden apple. og... Det kan jeg ikke lige. Mads, så dør du! Mads, dør, drenge! Gør han? Mads, golden apple! Ja, jeg er i gang. Jeg kan vi ikke. skal hjælpe i vandet. Jeg drikker en potion. Jeg, Han er nede. Nej, jeg har ikke regeneration potion. du siger ikke... Har du allerede taget potion? Nej, Jeg tager altså lige et golden apple. jeg har brugt alle mine golden. Seriøst? Ja, han der, han flækkede mig så hårdt. Chris, hvor er du henne? Jeg er i huset. Mathias, Kom, lad os gå til Chris. jeg er også Ja. med. Lalla, han er med bare- i baggrunden. han er lige en baggrundsstøjer. Nå, han levede. Sådan, hvor er det vigtigt. Ja. Det bliver bare en meget bedre recording. Hylgaard! Dræb Hylgaard! Nej, fordi han er med os, Laust. Hvorfor må jeg jeg er jo alligevel... Jeg dræber Red Lalla, du er alligevel ikke team med os, så fuck det. Også, du er ikke engang med. Han prøver at dræbe mig, så hvad fuck skal jeg gøre? Lalla, du skal fucking ikke flippe os. Du skal dø. Mathias, du skal ikke dræbe mig så. Jeg hjælper Hylgaard. Hallo Mathias, du skal ikke dræbe mig. Nå, men Lalla, så dræber Det jeg gør dig vi da også. Eller Lalla, så dræber jeg dig bare. Mig, Hylgaard og Mathias. Lalla, det var sgu da... Mathias har dræbt dig sgu da ikke. Jo, han gjorde. Nej, det det er var mig, mig, der det var- var Chris. Ellers skal jeg bare droppe alt muligt shit. Jeg kom til at droppe tryhard, desværre. Det var nok ikke lige sådan. Har du fået det igen? Ja, ja. Flæk ham, Chris. Og skal sidste Chris, vi sidder til land med. Skal jeg drikke en string nu? Nej, sgu da. Eller skal vi? Det er sådan, Skal vi jeg skal ikke få det alle holde. sammen? Nej, jeg tænker ikke endnu. Jeg drikker en string. Jeg har lavet grip. Okay, tager vi string? Ja, jeg tager string. Nå, men jeg fighter lige. Jeg har taget string. Jeg flækker lige Lalla her.
Okay, jeg tager sprint. Der er en deroppe på vej op mod bjerget. Chris, hvorfor må jeg ikke være med i jeres team? Fordi man kommer til team 4. Hvad? Fordi man kommer til team 4. Så giv mig det. Hvorfor? Giv dig hvad? Hvad skal vi give dig? De der gear der. Men det må du ligesom ikke få, når vi kommer til team 4. Lala, hvis du bliver ved, så fucking bliver vi med. Hvad er det, du ikke hører efter ved os? Mads, han er føjt. Ja, med 3. Jeg kommer nu, Mads. Væk, Mads. Jeg blev fucking nødt til at droppe alt muligt shit. Mads, du går ind i mit shit. Hey, hvad? Der var sgu lige en eller anden, der tog det. Mathias, han har fandme en høj killstreak. Ja. GG til det. Selvfølgelig er det GG. Vi skal ingen til Flæk Hylgaard. Der kommer selvfølgelig også link til Hylgaard i beskrivelsen. Ja. Han er en rigtig god YouTuber. Ja, det kommer siger der også lige jeg. link til Han er en sød MSN Gaming guy. også. Synes lige, I skal tjekke ham ud. Jeg synes også lige, I skal tjekke den der hedder MSN Gaming ud. Ja, Det er MSN fandme også Gaming god. ud og... Og Matty Games. ja. Tjek MSN Gaming og Hylgaard ud. Swag. Jeg kan lide Hylgaard, han bare tager alt det der skrald. Hylgaard, han tager bare alt mit skrald. Har jeg fuldt inventory? Nej, jeg har ikke noget hjemme i inventory. Sådan der, så går den støvsugeren. Kom så, faggot. Nej. Fuck, han er en faggot. Min killstreak kom snart op på de 30. Jo. I går der var en, der havde en killstreak på 95. Den slår vi. Nemt. Og så alligevel Fuck, jeg ikke. var tæt på at gable med fuld liv. Jeg gabler fandme ikke. Så for satan, drenge, så er der nogen, der... Så bliver Hylgaard takket, han gør. Nej, hallo Hylgaard, han slog mig for dem. Nej, der er en af... Jeg fik fire i mig. Jamen, det er Hylgaard. Han kommer til at slå os. Chris, jeg skal ikke dø. Nej, jeg er fucking... jeg har mega meget liv. Jeg skal bare hurtigt. Mathias, du har en fucking høj killstreak. 25, snil. Hvad fanden skal vi bruge fire aspect, fire regeneration på? Det ved jeg sgu ikke. Fire, det er Hylgaard, han er med os. Hvis lige jeg Og hører for Hylgaard. helvede, Emil Havbjerg, han kommer fra en altid med fuldt gear. Han er mega Ja, og irriterende. så er det jo altid IP beskyttelse. Ja, ja. Ja, det har vi sagt. Nej, Har det vi var ikke? Nå, rip. Så det var godt lige. Killstreak på 30. Easy. Hold nu kæft, Mathias, du wrecker fandme alle. Jeg ramte ham i en Åh, grøn. hold da, Blue Elite, han kommer med fuld gear. Hvorhen, drenge? Hvor er I henne? Altså, det er en charme fuld gear, bare lige. Der kom så vi spille dem. Eller det er en charme fuld gear. Ja. Jeg ved ikke, om det er tryhard. Jeg Drenge, lige over ved grøn. Over ved grøn. Mig og Mathias, vi flækker. Hvor er du henne, Chris? Jeg kommer lige over til grønnen, og jeg flækkede lige laller. Nå, okay, Chris, du er her. Isto 29, han spiller selvfølgelig som en anden person. Jeg spiller, jeg er Jeppe Frank. Ja, og det er mig normalt, men det er jo lige Hylgaard, computer crash. hallo, du er lige dernede, drenge. Og lige computeren er crashet, så vi byttede sådan lige lidt. Ja. Vi tradede. Mathias, du skal også lægge dit trade link til CSGO, som man lige Jeg sender. som man lige kan donate. Ja, der kommer også trade link til mig. Han har fuld enchanted gear, så kan alle få det. Der kommer også- Der kommer Jeg har lige selvfølgelig flækket et Lala. trade link, hvis jeg vi Mads, tænker hvor på liv mere. har vi? Fuldt. Red Elite har det hele, drenge. Mathias? Ja. Fordi jeg har godt Må gear jeg lavet. fortælle dit Steam-navn? Eller, Nej, ikke lige nu. Hylgaard, hjælp, Hylgaard. Det kunne jo godt være, det var private. også Hylgaard, så. Hjælp. Hylgaard, hvad fanden laver han? Han har lige skadet mig fucking meget. Flækker vi Hylgaard? Hylgaards hjelm. Hylgaard. Ja, Hylgaard. Hylgaard for helvede. Hylgaard slår mig. Hylgaard slår mig ihjel. Ja. Jeg slækker ham. Mads dør. Jeg dør snart. Jeg døde. Jeg fik Jeg døde Hylgaard. af Hylgaard. Jeppe Fransen er nu på en 15 killstreak. Ham der, Hylgaard, hvad fanden laver du? Chris Flæk, ham der X eller andet. Han har mega mange tryharder ting. X hvad? X? Jeg må flække ham. Oh my god, Hallo, jeg dør fucking også. Wow, drenge, kan I ikke finde Nej, det? Hallo, jeg dør ikke. Hvad skal der lige ske for Hylgaard? Han bare kommer hen og flækker mig. Jeg har nogen tryharder ting, Mads. Sådan nu. Nå, jeg fik det. Mads, jeg har nogle af dine ting. Jeg har mit svær. Shit, jeg kommer lige til at droppe den. Vi mødes i... Jamen Mathias, vi er alle tre her. Okay, Mads her. Så kommer Nej, en. så kommer fucking en sæk. Okay, hey, Mads, her. Men jeg spørger dig. Jeg har en tryhard og fisk i starten. Der. Giv Mads den. For helvede, Lalla. Fuck Lalla. Jeg har ikke mere af dit gear, Mads. Men Chris, det Du er har fordi, en tryhard du og fister. er irriterende. Det er sgu da fordi, man nok må til 4. Lars, det er ligesom en PvP-server. Vi Ja, det er overholder fordi reglerne. Mathias sker jer det der. Vi overholder reglerne. Kom, drenge, videre.
Vi er snart filmet 10 minutter. Eller er vi gangster? Chris, slutter vi snart, eller?